som barn med ADD kan man tit føle sig lidt anderledes end sine jævnaldrende, uden helt måske at kunne sætte ord på, hvorfor. Man bliver måske hurtigere træt, har svært ved at overskue at være sammen med andre mennesker, og kan måske heller ikke overskue de samme fritidsaktiviteter og krav og opgaver som ens jævnaldrende. I vores børnegrupper, der får man mulighed for at være sammen med andre børn med ADD, som også er cirka jævnaldrende med en selv. Og i grupperne har vi fokus på både at give børnene mere viden om, hvad ADD er for noget, men også at give dem nogle brugbare og sådan overførbare strategier, som de kan bruge i hverdagen. Vi har også fokus på at få givet børnene et positivt selvbillede, og også nogle af de positive aspekter, der faktisk kan være ved at have ADD. Men også give børnene en oplevelse af, at de faktisk kan gå derfra og ved lidt mere om, hvad det er, der er svært for dem.